Du lytter til dagens episode af Fight Talk med din vært. Fight Talk er sponsoreret af Pluto TV. En gratis online streamingtjeneste, hvor du både kan se film, tv-serier og du kan se live tv. De viser både reality tv, de viser livstidsprogrammer og så viser de en masse sport. Og her tænker jeg selvfølgelig på kampsport. De viser både MMA-dialer, de viser Danish Fight Night og en masse andet fed kampsport direkte til dig hjemme i stuerne. Du kan downloade deres app eller streame det direkte på din smart-tv, så du kan altså både se det på din computer, din telefon og din tv hjemme i stuen. Helt uden oprettelse eller login. Stream nu, betal aldrig, og lad os så komme videre med podcasten. Hey Fightfans, så er det igen blevet tid til endnu en episode af Fight Talk, og i dag, der skal vi snakke rigtig meget om boksning. Jeg har nemlig en, jeg vil ikke sige pioner, men en jubilar inde i, øh, i studiet i dag, som har været i det danske boksmiljø de sidste... Mange mange år og har så altså nu 25 års jubilæum som promoter, Bettina Palle. Velkommen til Fightful Studiet og tak fordi du har lyst til at komme ind. Ja, tak skal du have for jamen, komme. Jamen, Det var der så lidt. Bettina, du er jo øh, du er jo boxer promoter. Du øh, har det der hedder Dennis Fight Night, som har sit næste show lige om lidt fredag den 29. F øh, november i Frederiksberghallerne. Men inden vi kommer ind på hvad der ligger frem foran os, så skal vi også snakke historie. Vi skal snakke om øh, din, hvad kan man sige, opvækst i en bokserfamilie familie med din far Måns Balle, som jo også har været promoter, og desværre ikke længere er i blandt os, men har været i det danske boksmiljø i ja, al den tid, jeg kender til og, og, mere til. Kan du ikke prøve at sætte nogle ord på, øh, på sådan, øh, ja, hvordan det hele sådan startede, og hvordan du sådan husker din barndom som, som at være datter af en, en Ja, jeg godt. Altså, jeg tror, min barndom var... Eller jeg synes selv, den var meget normal. Men det var den måske ikke helt, fordi alle de her bokser, de rendte rundt, de kom der hjem og folk, de kiggede og sådan noget. Men det tænkte jeg jo ikke over. Det var bare folk, jeg kendte. De var søde, de var rare. Og så tilbragte jeg meget tid sammen med min far op i, øh, i træningslokalerne. Det var der måske heller ikke så mange andre, der gjorde, men det gjorde jeg. Det var, det var jo, hvad kan man sige, en, en anden tid end det er i dag, hvor, hvor det måske er blevet mere en, en normalitet og, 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 hvad kan man sige, at bokse og sådan nogle ting, end det måske var dengang. Øhm, nu siger du, I tilbrugte meget tid op i boxhotellet, Som jeg, nu kender jeg ikke sådan hele historien omkring okay, din far og sådan nogle ting for dengang, men boksede han også selv, eller hvad var det, der gjorde, det at lige blev for ham, for eksempel? Altså, min farfar var formand for her, uh, Hermod BK, og, uh, og min far boksede også, han har i hvert fald, eller han havde nogle pokaler og sådan noget, øh, men stoppede tidligt. Jeg kan ikke huske, hvorfor. Øh, han spillede også fodbold, KB's første yndling og sådan noget. Men det var boksningen, der interesserede ham mest. Så, og, øh, og der var, som der tidligere har været, også problemer hos amatørerne. Og på et tidspunkt så siger min far så til, til min farfru, farfar, skal vi ikke lave professionelt stævner? Og så startede de med det og så var øh, var Stien ligesom lagt for hvordan du så senere hen blev, øh, blev en stor del af det her også ja men han startede som 23 årig okay. så der var jeg ikke lige der, der, var, der, der var du ikke der ikke var endnu. nu Nej, der der gik nogle år øhm, jeg har læst fordi det var også før min tid og før du og jeg ligesom har har, har lært hinanden at kende i, i din barndom der, starter hvad kan man sige, der du lidt ud med sådan lidt praktiske opgaver, og du tog også en gang med telefon derhjemme, og så var det nogen på engelsk, der gerne ville tale med din far og sådan noget. Kan du ikke sådan fortælle lidt om, hvad, hvordan var hverdagen så? Sad din far bare derhjemme og ligesom tog sig af promoterlivet imellem showsen, eller hvordan var det? <laughs> ja. Øhm, ja. altså, det var, han havde kontor hjemme, ligesom jeg også har. Så han sad inde på sin lille værelse med sin skrivemaskine, dengang var det jo det, det var. Og øhm, ja, og fra jeg kan huske, at jeg var gammel nok til at tage telefonen, så gjorde jeg det. <coughs> øhm. Det var først senere, at jeg startede med reelle opgaver. Ikke? Jeg hentede folk i lufthavnen, og jeg kørte dem til træning, og jeg hjalp med regnskaberne. Og alt det startede sådan lidt i det små, og det var egentlig aldrig meningen, at jeg skulle ind i det. Jeg var en pige. Det er, det er der i hvert fald nogle, øh, nogle hypoteser omkring det her med, med kvinder og boxing, og Det var en meget mandsdomineret verden, og jeg tror, det var endnu mere mandsdomineret dengang. Yeah. Men øh, jeg synes, nu snakker om det her med, at du tog telefonen, og du hentede folk i lufthavnen. Jeg læste et sted en historie, og den var jeg lidt nysgerrig på, en gang om, du blev sendt til London af din far kan, du, kan du prøve at give lidt, uh, lidt indblik i den? for den synes jeg, den var, lidt, uh, den var sgu lidt sjov. det er faktisk rigtigt, ja. Øhm, jeg, gik, jeg, var kommet hjem fra skole, tror jeg, eller så skulle jeg i skole. Og så ringer min far fra et rejsbrug ind i byen. <coughs> og, så, øhm, og så siger han så, øh, skal du i skole i morgen? Og det var sådan midt i ugen, så jeg tænkte bare, taler han om? Det ved han vel, jeg skal. <laughs> så jeg var sådan lidt, Ja, uh -oh. uh, yeah, det skulle jeg. Om oh, han havde brug for, at jeg lige fløj til London med de her tre flybilletter, og så hentede tre mænd med hjem. Det var så Frank Warren, Ernie Fossey, og så en bokser, jeg mener skulle møde John Mortensen. <laughs> så jo, så det er rigtigt det var, det man sige, og, det der med at flyve til London med tre billetter, vi er jo, vi er jo selvfølgelig tid, tilbage i en tid, hvor det der med e-mail og, og, internet og sådan noget, det var jo det var jo før det. Ja. Så det er jo derfor, som vi siger, at snakker ind på et rejsebord, det er jo heller ikke noget, der er så meget i dag, det er jo alt er online. Ja. Øhm, så det er jo selvfølgelig en, en, en sjov tid. Hvordan, altså, hvordan var du der? Ja, jeg, jeg mener, jeg gik i folkeskolen. Jeg har måske været en 15-16 år. Jeg kan, ja, okay. ikke, jeg, jeg, kan ikke helt huske det, men jeg, altså, turen Ligevel, kan jeg jo huske. Ja. Ja, men øh, for dengang der kunne man, hvis man skulle sende billetter over til folk, så skulle de jo sendes med noget FedEx eller sådan et eller andet øh, kurer ikke, og det var der ikke tid til simpelthen. Mm. Så var det nemmere bare lige at sende mig over med de der billetter. Du, øh, du er selvfølgelig blevet en større og større del af, af hverdagen, og, og være en del af det her, øh, hvad kan man sige bokseliv. Du har også en uddannelse, som. Øh, hvad hedder det, i rejsebranchen, og du har været i øh, forskellige rejsebureauer og arbejdet med det, og været i udlandet, jeg synes, jeg læste frem til, at du både har været i Spanien, og du har været andre steder i Europa og, og arbejdet, skal det passe? Ja. Ja? Jeg har gjort mit, øh, jeg har prøvet, jeg har forberedt mig til det her, sådan så jeg kunne snakke lidt om det, jeg ikke rigtig vidste noget om, eller i hvert fald spørge ind til det. Jeg boede i Madrid i 15 måneder, tror jeg. Ja. Og lærte spansk. Og lært spansk. Mm. Tænker også, at det har været en, en, en god ting for dig i, i, sådan, i de fremtidige ting, der så har, der har stået for helt dig fremadrettet. Altså, det har nok været den allersmarteste ting, jeg nogensinde har gjort. Og jeg var der fra at jeg var 19 til jeg var 21, ja. øhm, og det udviklede mig også, fordi jeg var meget generet og meget altså, sky. Ikke? Ja. Øhm, men, men det har hjulpet mig helt vildt meget inden for boksningen, også inden for boksningen. Nu nævnte du selv det her før med, at, at du jo er, kvinde, og, og, og er jo kvinde, og boksning er jo en mandsdomineret verden, og er det nok stadigvæk den dag i dag. Øhm, og der er også en stor forskel på, på lønninger i, i, i kvindeboksning og i mandeboksning. Øhm, men inden vi kommer ind på den ting, for det er også noget, jeg godt kunne tænke mig at prøve at høre dit take på, så, øhm, så, hvad kan man sige, så bliver du mere og mere en del af, af at Tim Palle er din, din fars, hvad kan man sige, promotion, eller din fars, at være en del af at være promoter. Og du for alvor i 1992, tror jeg det var, bliver en del af firmaet. Hvad var det, der gjorde, at du ligesom siger, jeg stadig arbejder i rejsebranchen, jeg skal hjem og være en del af familiefirmaet, og, øh, og, og være en del af boksning? Altså, jeg har jo altid været en del af det, på en eller anden måde. Ikke? Men øh, jeg, tror, jeg mener, at det var det omkring, min far fik hjerteproblemer første gang. Og så tænkte jeg, at jeg er egentlig lidt træt af det her rejsehalvøj, øh, så jeg tror, at jeg dropper det, og så kan jeg hjælpe far, og så forsøger at holde ham lidt længere på banen. Det må man så sige, at jeg er lykkedes med i hvert fald. Ja. Du, øh, det, og det, ja, det er det, der er ingen tvivl om. At, at det, I har i hvert fald sat jer massivt på, på dansk boksning, og også international boksning, fordi jeg har haft mange internationale kampe også, og ikke kun med, med, med danske navne. I de seks år, der går fra, at du er en del af firmaet, til du selv bliver promoter og får din promoter -læss. Kan du ikke prøve sådan lidt at fortælle mig om tiden der, og hvad var dine roller, inden du sådan for alvor ligesom tænkte, nu træder jeg selv ind på den officielle promoter <lødselig> ja, jeg tror slet ikke, jeg har tænkt sådan på noget tidspunkt, vel? men jeg tror bare, jeg lærte alt muligt. Vi har altid haft meget travlt, og, og der har altid været helt vildt mange opgaver, men min far havde jo svært ved at give tingene fra sig. Og nu kan jeg godt forstå hvorfor, men det kunne jeg ikke dengang. Der var jeg bare sådan lidt irriteret. Sig nu hvad jeg skal. Giv mig nogle opgaver. Og så begyndte jeg bare selv at tage de her opgaver, fordi. Øh, ja, det gjorde jeg bare. Og jeg sad og begyndte at læse. Dengang hed, der havde man sådan en stor tyk bog, der hed Fight Facts med rekordlister i. Den sad jeg og begyndte at læse i, og lidt da han opdagede det, troede jeg, at jeg var blevet tosset i hovedet. <laughs> så, <laughs> øhm, og, ja, jeg tror bare, jeg sørgede for at, at lære alt muligt. Og det var mig, der skrev kontrakterne, det var mig, der havde meget kontakt til, til udlændingene. Øhm, altså, det kan godt være, at det var ham, der sagde, hvad jeg skulle, men så ringede jeg op til den her og, og forhandlede efter nogle vilkår, jeg så havde fået udstukket fra ham fra starten af. Ikke? Så alt muligt. Øh, hvad gjorde lige, at det var dig, der fik lov til at sidde for en kontrakter? Var, var du bedre på engelsk, eller var du, bedre, var du bare bedre til at forhandle, end min far var? I, ja, altså, vi gjorde det jo begge to, men jeg tror, at, at det var for at hjælpe for at deles lidt om opgaverne, så, og så tog jeg bare tingene ligesom fra ham. Og lige pludselig opdagede han, at det kunne jeg godt, og så fik jeg bare lov til at lave det hele lige pludselig. Så, så det var sådan lidt en udvikling. Okay. Han skulle lige finde ud af, at... Hvad er du egentlig godt på hun... en... ja, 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 det kan hun godt finde ud af, ja. du, du får din promoter i 1998 og laver dit øh, første stævne i 99, hvis jeg husker det rigtigt, i KB ja. øhm, Hvordan følte du sådan, at den danske boksmiljø, eller sådan boksning generelt, tog imod en, en ny kvindelig promoter, som var en af de første i, hvis ikke den første? Jeg ved, det tænkte jeg ikke over, fordi det var jo mit liv, og sådan har ja. det altid været. Ikke? Så jeg gjorde bare det, jeg skulle, og så, så kørte vi bare. Min far øh, har jo altid været sådan lidt gammeldags og, og måske lidt mansionistisk, men han har aldrig stoppet mig for at gøre noget som helst, jeg havde lyst til. Tværtimod øh, har han altid sagt, go for det. Så, øh, så da det var, jeg sagde noget om det her, det vil jeg. Og altså, min far fik så et hjertetilfælde i 98. Og det gjorde så også, at jeg øh, var sådan lidt, okay, vi må lave lidt om på tingene her. Jeg bliver nok ja. nødt til at overtage noget mere. Øhm, men hvad kan man sige, når du lige pludselig står der som, som officiel promoter, og ikke længere, hvad kan man sige, du træder lidt ud af skytten i din fars fodspor, hvis man kan sige det sådan, og for alvor ligesom selv stipper op på, på førerpinden på et eller andet niveau. Hvordan tog, hvordan tog klubberne, hvordan tog de professionelle imod, at lige pludselig var dig, der sådan for alvor stod der, og var, øh, var den, der bestemt eller den, der ligesom styrede showet? Det kan jeg ikke huske. Jeg tror ikke, at der var nogen, der sådan... Øh, fordi jeg havde jo altid været der på en eller anden plan. Øh, og så tror jeg måske mange tænkte, at det er jo stadigvæk Måns, der Så kunne jeg få lov til at lave, hvad jeg havde lyst til. Så kunne de skille ud på ham. Du, du har været. Og det var før der startede, så siger. Du ikke bare pioner, fordi det er du på mange områder, og du er også jubilar. Men du har været med til at introducere kvindeboksning i Danmark. Det gjorde du i 90'erne. Hvordan, man kan man sige, hvordan var, var tiden der i forhold til, at vi lige pludselig fik dansk kvindelig professionel boksning op at op køre på et eller andet niveau? Altså. Øh... Jeg tror, jeg har... Det var ikke mig, det var min far. Men jeg var med til det selvfølgelig, fordi jeg var der. Og jeg har nok... Han har nok jeg tror ikke, min far var helt vild med kvindeboksning. Men han kunne godt se, ligesom, da han jo havde en datter, at hvis vi har lyst til noget, så skal vi da også have lov til det. Og så var han faktisk en af de første i Europa, og måske også i verden, der lavede kvindelig professionel boksning. Og selvfølgelig var jeg med i Nord. Ja. Så, men jeg kan ikke tage hele æren på det. Nej, nej, nej. Det er heller ikke, fordi jeg, jeg ønsker, nej. at du skal tage æren for det, men mere som jeg tror mere, jeg er nysgerrig på sådan det her med at tage beslutningen, eller sige, nu prøver vi kræfterne af med det, og, og, og hvad, hvad, kan man sige, der har vel også været nogle udfordringer i det, fordi jeg forestiller mig heller ikke, der har været mange at vælge imellem, nej. for ligesom at tage fra og gå fra et, et, en tid som at være amatør, og lige pludselig sige, okay, skal jeg være den første professionelle kvinde, der bokser? Der Hvor? gik jo også nogle år før, vi fik en dansk professionel bokser. Ja. Hvem, hvem var den første, vi havde? Det inden? var single uh, og Soxie, en fluevægter, som skrev med mig i 98. Okay. Hun var den første danske. Ja. Æm, og vi havde der i, uh, i 95, der havde vi en nordmand, uh, Helga Rigsøj, der mødte en kanadier om, om en, uh, en, en VM-titel. Hun tabte sig, og så fik hun chancen igen mod en fransk mand. Den tabte hun også. Så, og så mødte franskmanden, så hende englænderen øh, lige pludselig væk. Hun er ret kendt. Okay. Ja. Ja, øh, ja fordi sådan lige når jeg, sådan, jeg sad sådan og tænkte over dansk kvindelige bort, så, så har vi selvfølgelig dem, der er, der er aktuelle lige nu. Så, så, det første navn, der ligesom på min hoved, det første navn, jeg kan huske, det, det var Anissa Christensen, kan det ikke passe? Men hvor langt, hvor langt hen i, i, i tiden er vi der, før hun egentlig sådan for alvor gjorde sit, sin debut, eller sit, sit, sit medle i dansk kvindeboksning. Fordi det er sådan det, er det eneste navn, jeg lige sådan kan rende, det kan også godt være, at du kan komme på nogen, jeg ikke ja. lige sådan kan huske. Ja, der var jo Alexandra Mateus fra C.K. Ja. Og Sengelio Soksi fra, jeg tror, det har været omkring, øh... jeg huske. Slutningen af 90'erne. Slutningen af 90'erne? Ja. Okay. Tror jeg. Færdig. Ja, men det er jo også bare, og det er jo, det er jo den det, at, at ja, det er jo det, når man snakker bokning, der der snakker man jo ikke super meget om kvindeboksning, og, og så alligevel så har, vi, så har vi jo to store navner hjemme lige nu. Mm. Øh, begge, som har kæmpet på, på dit show. Øh, og, og så har vi jo lige haft en, en kamp her sidste weekend, som var, mm. øh, hvad kan man sige, co-main event til en boksekamp, som jeg så ikke har været super vild med, og I, I synes var, var noget godt resultat. Men for dem var det jo en, en, en god platform mellem øh, Amanda Serrano og, nu kan jeg ikke huske, den anden hedder, Katie Taylor? Katie Taylor. Altså for mig var det hovedkampen. Ja, altså det var jo den rigtige boksekamp, hvis man kigger på det sådan. At det var den det jo, rigtige hovedkamp, ja. Lige præcis, og, og hvilket og, og også var en, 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 flot kamp. Jeg er så igen heller ikke enig om, hvem der fandt den kamp, men, <laughs> men det er jo så, hvad det er. Sådan er det jo tit, at hvis man ikke vil, hvis ikke man vil være i tvivl om, hvem der vinder, så må man stoppe sin modstander. Sådan er det jo inden for, for mange kampsportsdiscipliner. Og så, ellers så sidder der nogle gange nogle dommer der ser noget helt andet, end hvad du selv har oplevet, eller hvad dine team oplever. Det er jo også forskelligt. Altså, de sidder jo i nogle andre vinkler og ser det live. Ikke? Jo. Os, der sidder og ser det på tv, vi ser jo noget helt andet. Vi får de, andet. kun de gode vinkler. Ikke? Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Plus at vi hører på kommentatorerne, der sidder og siger noget af måske... Øh, kan har være Ford kan, ja, eller kan i, være farvet den... af at være indtaget en af dem, ja. Helt sikkert, ikke? Det her var jo MVP-stævne, ja, altså Amanda Serranos øh, promoter. Øhm, der kan godt have været noget, øh, der er også farver os, der ja. sidder og kigger på det, ikke? På jo, jo, og, og igen, det er stadigvæk en tæt kamp, og de er jo begge to. De helt, kunne have vundet begge to, ja. den var meget, meget tæt, det var den. Det er der ingen tvivl om. Når vi sådan stille og roligt begynder at bevæge os frem i tiden, og du, øh, og du, hvad man sige, du er med til ligesom efter din fars sygdom og sådan nogle ting, så er der en periode, hvor der er sådan lidt stillestand på, på dansk boxen, og I sådan genoplever lidt Team Palle i 2015. Kan det være rigtigt her? det ikke deromkring, I sådan for alvor begynder at lave stævner igen? Jo, men det var ikke efter, så altså, der var jo mange år med min fars sygdom, hvor vi lavede stævner også, ikke? Ja. Øh, men ja, han var, han var, gået på pension. Jeg kan ikke huske, hvornår det var. 9-10 stykker. Ja. Og så øh, det kunne han ikke holde ud. Han kunne ikke holde ud og sidde og på tv hele tiden, så, han, så, nu vil han bare lige lave lidt. Og en, det en, en enkelt eller to. Ja, ja, ja. Og det, ja, eller måske bare starte fra bunden af igen og lave noget, du ved, et andet, øh, en anden slags. Øh, for der var jo ikke nogen store stjerner, ligesom når man starter fra bunden med alle sammen nye folk. Vel? Så, så et andet projekt. Øh, og det kunne han godt selv lige, troede han. Ja. Hvordan var det sådan ligesom, og, og hvad kan man sige, I har, I har jo haft en, en, lang tid, hvor blandt andet Mikkel Kessler har bokset for jer, og, og andre store danske boksernavner, du har været med ind over hele den her, hvad kan man sige, øh, øh, tilrettelægelse af stævnerne, men også været med i kontrakterne, været med i matchmaking, og du har haft øh, Joe til at boxe for dig, og lavet kampe med ham og sådan nogle ting. Det er nogle af de største boksenavne, der har været på daværende tidspunkt. Øh, hvordan har det sådan ligesom været at sidde med ved, de her, øh, ved det her bord, ved de her forhandlinger, og, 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 skulle være med til at lande sådan nogle kampe? Jeg ser, det ved jeg ikke. Det var jo bare det, vi gjorde. Ja, så... jamen, ja, ja men når man sidder udefra og faner sporten, så er, det jo, så er man jo selvfølgelig nysgerrig på, på det, her, det her rum, det her lokale, den her samtale. Det er jo ikke for at gå ind i detaljer omkring men jeg, jeg tror sådan, for dem, som også sidder og lytter med derude, så er der jo en, en nysgerrighed, fordi det, de ser, det man ofte ser, det er jo bare selve kampen. Men der er jo en kæmpe forberedelse, der er en kæmpe sådan, frem og tilbage, og nu har vi den her mulighed, at vi kan matche jer to, vi her kamp, jamen så skal det koste det her, og sådan frem og tilbage. Hvordan er sådan et forløb, eller hvordan får du sådan et forløb, når man, når man skal sætte sådan en kamp i stand? Det er jo både mellem team og manager og promotion og alt sådan noget. Ja, det, det kommer lidt an på, hvilket niveau det kan være. Hvis det nu er en, en officiel titelkamp, så er der jo nogle gange, hvis ikke man kan blive enige om et beløb, så er der noget, der hedder purse offer, hvor det er sådan en slags licitation, hvor man byder på kampen, og den, der så byder flest penge, vinder retten til at arrangere øh, den her kamp. Øh, det kan være, altså, hvis det er en officiel VM-kamp, mm. eller en officiel EM-kamp, eller sådan noget. Og ellers så kan man sige, åh, ham der kunne jeg godt tænke mig at skulle møde øh, Mads Larsen. så kan man give et tilbud, og så kan de sige ja eller nej, eller sige, men det vil vi godt, men vi vil have flere penge, eller... Nej. sådan foregår det. Ja. Hvordan, hvad kan man sige, når man laver sådan et, et, et purse -offer, de er i forvejen ikke blevet enige om, de to kæmper ikke blevet enige om, hvem, hvem skal have været og hvordan. Mm. Så går man ind og laver sådan et purse -offer på, på en kamp, og så kommer der en promotion og tilbyder, at vi kan stille den her øh, som penge til rådighed. Hvordan forhandler man så, hvem der skal have været, og hvordan, hvordan, altså, hvad, hvad, hvordan går det op i en høj enhed? Nej, det altså det er simpelthen person, altså honorarerne til bokserne, man byder. På, på den måde, så, Og okay. der er en fordelingsnøgle, ja. øh, alt efter hvilket forbund. Hvis det nu er EBU for eksempel, det er jo Europæiske Boksunion, så kan det være, at mesteren får 60, og udfordreren får 40 50%. procent af det beløb, der ja. bliver budt. Okay. Men det er jo kun honorarerne. Så ud over det, så er der jo øh, hoteller og flyrejser og madpenge og forbundet skal have penge, og officials skal have penge ja. og sådan noget, så der er det er kun ligesom den lille del. Den, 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 der på. den pris, man giver for, kun for de to boxere, skal mødes. Præ præcis, ja. Og kan det være en VM-kamp, så kan det være, at mesteren skal have 75%, og udfordreren 25%, og så er der nogle forskellige, altså det kan også være, hvis der er en interim verdensmester, og der er sådan lidt, men der er der nogle helt klare fordelingsnøgler på. Er der en taktik for dem ikke at blive enige? Er der flere penge for dem, at lade den gå ud til et for i stedet for at blive enige om en pris? Øhm, kan, man, kan man tænke sådan? Eller ja, kunne, det kan man, godt, men, i det? men så risikerer man jo også at komme til at bokse på udbane. Ja. Så det er lidt, hvad vil du helst? Vil du bokse hjemme? Så kan man siger, hvis jeg har titlen, og, og, jeg ligesom siger, der er en promotion her, hvor jeg bor, der, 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 der kunne jeg bokse på hjemmebane i ja, Spanien for eksempel, og så kan vi ikke blive enige med den officielle udfordrer. Mm. Så kommer der pøs over, så trækker du kampen til Danmark, så er jeg på udebane. Er det sådan, det Ja, ja okay. Ja. Jamen, det giver Ellen meget du det, Jeg tror, det er, sådan en, det er i hvert fald en viden, som man ikke sådan helt altid forstår sig på, medmindre man er sådan en interneret boksenørd-fan og, og, forstår sig helt ind i det her. Du har været med også til at, i hvert fald hvad jeg har læst mig frem til, for det var også lidt før min tid, og jeg sådan for alvor blev sådan bevidst omkring øh, sådan de stævner, nu har jeg været ude og se en din, af dine stævner, i, da de har været i Royal Arena i hvert fald. Øh, men du har været med i forhandlinger dengang, at øh, Mike Tyson og Brian Nielsen skulle bokse i Danmark, den her helt, helt store kamp. En, en kamp, der nok sat, sat, Danmark lidt på landkort igen, på nogle områder i hvert fald, i forhold til, at, at han kom hele vejen og, og skulle bokse mod Brian. Ja, det var øhm, virksomt. Hvordan, fordi det forestiller mig, at det, var, det har været et, et, ikke en nem forhandling. Det, ja. tror jeg i hvert fald ikke. Jeg ved det jo ikke, men, men kan du sætte nogle ord på, hvordan det var at skulle arbejde med hans team i USA og få ham herover og bokse mod Brian? Det var, det var udmattende, <laughs> mest af alt. Ja. Og det hele foregik jo meget om natten, ikke? Og, øh, og min far har kontor hjemme, og jeg har kontor hjemme, og du ved, naboerne oppe ovenpå, de var ved at renovere deres lejlighed, så jeg sov ikke i flere måneder. <laughs> altså, jeg, var, jeg var godt træt af det hele til sidst. Så, men det lykkedes langt om længe. Men det, det tog lang tid, det gjorde det. Ja, og det hvordan, ikke... hvordan startede den her sådan, selve dialog omkring, at den her kamp overhovedet du blive en realitet? det har været min fars idé. Noget op i hans hoved har gjort, ej, nu skal vi have Tyson til Danmark, og så øh, møde Brian, og de fleste, de var sådan, øh, det kommer aldrig til at ske. Vel? Og så bliver han stedig, og så øh, tager vi den derfra. Ja. Men, men Og det er jo det, der er sådan lidt sjovt, fordi at jeg tror, der er vist ingen tvivl om, at hvis man sådan husker tilbage og husker på din far, så er der ingen tvivl om, at stedigheden har været en af hans sådan varemærker, eller ting, han i hvert fald fik ting til at lykkes, selvom man på papiret tænkte, det lykkes aldrig. Mm. Hvad var det? Havde han en overtalesevne? Havde han noget? Eller, eller hvad, hvad var det, der gjorde, at han måske kunne få de her ting til at rent faktisk flæsse sig? Fordi det i sig selv var jo en, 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 en stor kamp for et lille land som Danmark med en. Brian Nielsen, som jo er en fantastisk bot på mange områder, men som på ingen måde var rangeret et sted, hvor man tænkte, at den kamp var, var, en mulighed. Nej. Ja, han var meget stedig, og så så han muligheder, hvor de fleste andre tænker, at det kan jeg ikke lade sig gøre. Eller også så tog han det som udfordring og tænkte, at det vil jeg. Og så, så gik den derfra, ikke? Så det, og det, er jo, det, er, jo, det, er jo, fascinerende at tænke på, og det er jo også noget, jeg synes, du har, hvad kan man sige, du har formået at gøre videre, fordi at du har jo ligesom fortsat, i min optik i hvert fald, lidt i din fars ånd med, med de stævner, du laver i dag, og nogle af de kæmper, du får på, og man kan jo sige, du har jo, jeg ved ikke, om jeg skal kalde det at lave et scoop, det ved jeg ikke, om det måske har været, men, men der var nok ikke mange, der havde forventet, at at Dina Thorsen lige pludselig skulle kæmpe under Dennis Feinlight bandet og, og kæmpe hendes, hendes VM-kampe hos dig, øh, som jo kom til netop på grund af at du bød på et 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 ikke gjorde det ikke det, eller hvad? Øh, jo, det gjorde det, men, men det var ikke, altså, de kom jo til mig øh, og sagde, kan vi lave noget sammen? Det var ikke bare noget jeg okay. gjorde mod deres vilje. Nej nej nej. Vel? Altså, det var et samarbejde ja. med Thomas, Dina og jeg. Okay. Så, men, men, er vi enige om stadigvæk, at det var et fight purse, der gjorde, den landet? det var et var et purse offer, der gjorde, at den landede, ja, det, det ja. gjorde, at den landede i, i Dennis og blev, blev boxet i Royal Arena. Ja. Hvordan, hvad kan man sige, når sådan en kamp kommer, kommer i stand, så er der selvfølgelig en, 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 en fight feed, der skal på plads og sådan nogle ting, men, men, hele sådan opbygningen omkring det, så er det vel det forbund, de har jo arrangeret en eller anden udfordring, som man jo så bliver enige om, det er der, vi lægger fight eller det er der, vi lægger pøs over og så kommer den her bokser så i stand. Ja. Er det så dig, der overtager derfra, og ligesom skal få resten af tingene til at flashe sig i forhold til hoteller og coach og billetter og alt det her, der nu skal med? Sidder du, sidder du med det helt alene? Ja, det gør jeg. Hvordan, hvordan hænger det sammen med tingene? Fordi jeg forestiller mig, nu ved jeg jo selv, og nu er jeg jo selv øh, har fået øh, fornøjelsen af at være, være medpromoter på, på vores MMA-show, mma, -show, MMA som jeg er blevet en del af her i nyere tid. Og jeg ved, hvor meget der er. Øh, bare med et lille show som vores, og du har øh, mange internationale navne, som, som kommer til Danmark og botser hos dig. Hvordan kan det ikke sammen? Hvordan kan du finde tid til det? Jeg har heller ikke tid til ret meget. <laughs> <laughs> så jeg ved ikke, det skal jo bare laves. Og når der ikke er andre, så bliver jeg bare nødt til at gøre det. Sådan er det. Okay? Ja. Men jeg arbejder meget. Det, det kunne jeg forestille mig. Jeg forestiller mig ikke, det er et øh, 9-4 job. Det er, det er døgnets 24 timer. Det er syv dage om ugen, ja. ja. Hvordan sådan passionen for det, for den er selvfølgelig opstået sammen med din far, eller gennem din tid sammen med din far, og kærligheden til bosning og sådan noget. ting. Men hvad er, hvad kan man sige, hvad er motivationen, eller hvad er, hvad er det, der gør, at du har lyst til, nu har du været i det 25 år, og du, du stadigvæk presser på at gøre det? Det havde jeg heller ikke regnet med, Nej. skal jeg lige øh, indskyde. Jeg troede egentlig, fordi jeg lavede min fars afskedsstævn den i april 22, og det var nok noget af det hårdeste, ligesom fordi jeg samtidig passede ham og vi havde talt om, at vi skulle prøve at stoppe, men det var svært at stoppe, øh, du ved, når man har folk på ranglisterne, og, og, og folk, der så ville komme til at stå uden uden hjælp på nogen måde. Øhm, og, og jeg tror, at far havde lovet Sara, at jeg ville hjælpe hende, når han var væk. <laughs> så så var det sådan lidt, Nå, okay, ja ja, men det skal jeg nok. Øhm, så altså, ved jeg ikke. Altså, så skete der det med Enoch Paulsen øh, ved afskedsstævnet, Øh, hvor han, han skulle gå og lede, og der er noget med kamplederen, som de så senere klager over, de der franskmænd. Øh, så der var en masse ballade, og så blev jeg ligesom nødt til, jeg kunne ikke lade ham sejle i sin egen sø med alle mulige problemer, vel? Så blev jeg også nødt til at hjælpe ham. Og, øh, og så havde jeg egentlig troet så, at, fordi der var et for hvor franskmændene vandt, så havde jeg regnet med, om han skal bokse i Frankrig, og så kunne jeg hjælpe Sara et eller andet, vi måtte komme til udlandet eller noget. Så ville Oliver mæng også gerne fortsætte og så, jeg, tænker jeg, så, ved jeg ikke. så laver jeg et lille stævne, og så må vi tage den derfra, og så må vi rejse ud. Ja. Og så ved jeg ikke. Så, gik, så, skidt. så tog det ene det andet? Ja. Og nu har jeg lavet, hvad? Seks stævner hjemme ved det syvende, og har været også involveret i to VM-kampe i udlandet ja. og en EM-kamp. Så jeg har været rimelig aktiv de sidste... Det må man sige, og det er jo ikke fordi, du har slået et, et lille brød op. Du, du slår stort op, og det har indtil videre nu har vi jo selvfølgelig et enkelt stævne, der er rykket her den 29. november, øh, kvæg noget sygdom og noget, det gør jo selvfølgelig, at der er nogle datoer, der der skal gå op. Yeah. Men ellers har du været i Royal Arena, som mm. jo er, øh, hvad kan man sige, en kæmpe arena. Ved mm. du godt, det er i den lidt den, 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 intime Royal Arena Hall, men det er jo stadigvæk en kæmpe arena ud fra det. Yeah. Øhm, hvorfor valgte man lige der? Man kan sige, nogle af de første steder, du har lavet, det har været KB-hallen, og du har været for eksperthallerne før. Hvad gjorde, at du satsede på så stor en arena fra start af, kan man nemlig sige? Eller det blev sådan en stor arena, og ikke blev i en mindre arena, som som for som vi nu skal være i næste gang? Ja, det var jo ikke det var ikke min idé, skal jeg lige sige. Det var Dan Hammer der ringede til mig øh, og sagde, hvad laver du? <laughs> og, så, og så tog vi den også derfra, og så endte jeg med ligesom at komme ud i Royal Arena. Og bokserne var jo helt vilde, selvfølgelig, fordi det er jo en kæmpe... Altså, jeg har lavet stævner i parken, men det var jo ligesom med Mike Tyson og store det var, andre stævner, det, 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 det gjorde, at det havde lidt et større internationalt islet over sig. Ja, ja, ja. ja. Øhm, så det var ikke helt oplagt, men, men det var jo sjovt at prøve. Øhm, og så har vi jo så været der nu i to år, ikke? Så... Hvordan, hvad, hvad tænker du, det har været med til at gøre for danskbåndingen? Fordi der er et eller andet ikonisk ord på en eller anden måde, at når man snakker Dennis Fight Night, så tænker man også volleyball, man tænker, at man det er stort, man tænker en masse professionelle kampe, en masse nye talenter, The, the Tomorrow Champions, som du selv var med til at skabe, eller I, I har skabt de, de her lidt titler til, til nogle af de her kæmper, der er på vej frem. Øhm. Det er, jo, det, er jo en, det er jo en stor platform, vi at stå på og skulle bygge op igen. Og jeg tænker at heller ikke, det er noget, der bare sådan lige stopper af sig selv, eller, eller gør sit arbejde af sig selv. Hvad, hvad, er det, du, hvad er det, du gør, eller hvad er dine tanker med det her? Hvad, hvad, hvad vil du gerne med det? Hvis det står til dig, at du bare kan få lov til at drømme lidt stort, eller, eller sådan lad, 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 lad toget køre. Altså, jeg vil jo gerne have, at alle mine folk de kommer frem for det bedste ud af deres karriere. Det er sådan set øh, mit mål med det. Og så vil jeg gerne leve de bedste stævner, jeg kan. Overhoved. Hvad skal der til, for vi, for, vi, for vi, kan det, eller, eller dansk boksning igen får en storhedstid, fordi det har i et eller andet niveau haft en, ikke en nedgangsfase, men der har i hvert fald de store stjerner har været, hvad kan man sige, været ikke nedadgående, men, men det har manglet måske at have det her ene eller to store navne, så er det sådan blevet bygget lidt op igen, sammen med med til at sætte en masse fokus, måske også kvæg hendes Øh, hvad kan man sige, optræden på tv og, og sat noget opmærksomhed tilbage på sporten, som jo på en eller anden måde også skal være med til at bytte op, fordi vi skal have her fra Danmark med, som, som måske så en boksedarling i Brian Nielsen, og så en, en, en råhed og en anerkendelse i Emil Kessler, som jo, som jo satte sig selv på verdenskortet også, da han var med i den her Super 6 og sådan noget. Men hvad er det, der skal til, for at vi får den næste store stjerne hjemme i din optik? Det er lidt svært at sige, men, men vi skal have noget støtte selvfølgelig, og folk skal begynde at skrive om det. Altså aviserne, der mangler jo noget, øh, der mangler lidt noget, der hjælper til en ja, en ordentlig ja. medieplatform, der kan hjælpe med at promovere det, fordi jeg kan jo sætte annoncer i aviserne. Jeg kan sætte øh, hvad hedder sådan nogle annoncer ind på rådhuspladsen, og sådan noget. folk ser det jo ikke rigtigt, okay. vel? Når vi lever lidt i en ny tid, hvor, hvor, hvor det er meget sådan yeah. quick fix på, yeah. på, på, på clickbaits og alt muligt andet, så det, det forsvinder hurtigt i masserne. Ja, men folk vil gerne se boksning, men mange er bare slet ikke klar over, at der stadigvæk sker noget. Nej. Og hvis ikke de kan læse om det et eller andet sted, eller, eller ved, hvor de skal se det, så er det lidt svært. Øhm. Og så covid, det gjorde jo også, at vi blev sat ret meget tilbage, fordi vi måtte ikke træne, vi måtte ikke bokse, vi måtte ingenting, vel? Så, så mange er enten stoppet eller også så er det altså helt nye folk, der er startet. Øh, og det er jo klart, der er jo ikke så meget historie. Det, der er personlige historier, men, men de synes bare ikke, det er lige så vigtigt, tror jeg måske, eller jeg ved ikke. Men du ved jo selv, altså, der, du har haft nogen inden, de har jo nogle der, vilde historier. Der er nogle, nogle der, der har nogle, nogle rigtig vilde historier, og det er, ja. jo, det er jo blandt andet, øh, hvad hedder det... Og hvad hedder han? Torbjørn, Æ, Torbjørn som jeg har haft derinde, som var, var med i episoderne, og, og jeg har også haft Sarah herinde i en episode. Jeg har haft Oliver Meng inden, jeg mm. har haft Oliver Saren forbi. Jeg har haft mange af de, de bokser, som, som er på, på, på Dennis Fight Night og bokser under, under, under dit banner, mm. som jo alle sammen er øh, nogle for det første dygtige bokser. Yeah. Det er jo selvfølgelig det vigtigste. Det, det kræver det lidt for, for, at kunne, for at kunne gebære sig på, på den platform. Men samtidig så er det også en historie, jeg vil nok godt give dig ret i, at medierne, og så kan man så sige, at vi, kan gøre meget selv, vi kan skabe en masse, øh, vi kan opmærksomhed selv, men, men jeg vil nok godt give ret i, at, at der der noget mere mediebevågenhed til, at der der noget mere, øh, hvad kan man sige, interesse til. Det er lidt blevet lidt som om, at, at danske nyheder har Øh, hvad kan man sige, mere behov for at, øh, at, at få så mange klits på deres øh, online-aviser, end de har på at skrive en historie om en interessant boks. så skal det selvfølgelig være en vinkel, der, der stadigvæk giver mening for dem, og den der måske er måske svær, for det kræver noget arbejde. Jeg tror, at de er jo mest bare fodboldinteresseret, så, så er det svært at se, at der er noget spændende ved boksning måske. Eller mm. når de har ikke noget viden eller indsigt, så sidder de jo ikke. Og siger. Ja, så kan det være, at de finder en historie i et udenlandsk blad lige pludselig og tænker, at det var ellers spændende det der. Og så kommer der noget i om en eller anden. Altså, når vi har spændende bokser herhjemme, så er det lidt trist. Mm. Du har været med til at lave nogle. Øh, du sagde selv, at, at du selvfølgelig var med til at, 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 at lave nogle store kampe hjemme, men du har også været med til at lave nogle VM-kampe udlandet. Du har blandt andet været i Las Vegas med samme fod og du har været i England med Inger Poulsen. Ja, og i England også med Sara. Med Sara også, ja, det er rigtigt. Øhm, kan du ikke prøve sådan at, at sætte lidt ord på det? Øh, fordi et er at du selvfølgelig, når man laver, og du er promoter, og du laver dine din egne shows herhjemme. Øh, så har man selvfølgelig en, en, en drøm og en idé om, at man kan skabe de her kampe på, på, hvad kan man sige, på hjemmebane, på sin egen show, selv på en eller anden måde skabe det, så det går hvad kan man sige, hjem til dig, eller, eller anerkendelsen, når alt det kommer fra at showet er hos dig. Men, men sådan en kamp som VM-kamp med med Sars i i hvad hedder det i Las Vegas. Mm -hmm. Det forestiller mig også uden at vide det. Var det også et pøs over, hvor du gjorde det var eller var det fordi at, Nej, det, var en frivillig at forhandling. det var en frivillig forhandling fordi at tit den lå hos, hos på, øh, det var en ledetitel det var en ledetitel så ja. så, så, så den blev simpelthen landet derover så den skulle hjemmesi i Vegas. Ja okay. Vi, Hvor? vi blev tilbudt. Øh, hun kunne enten få lov at, at bokse i Australien eller i Las Vegas. Det var den Moskai Nicholson, ikke? Ja, ja. det var det. Øh, og så kunne jeg selvfølgelig have budt, men, men økonomien herhjemme er simpelthen for stramt til, at... Øh, at det ville de mening? Ja. Eller at eller budde? Ja, den ville jeg ikke kunne få hjem. Altså, så, så galt det bare om at, at få den bedste deal ud af det til Sara. Når, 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 sådan en kamp så kommer på plads, så er det jo selvfølgelig, så er det er selvfølgelig hende og hendes træner og, og dig og sådan der tager til Vegas. Hvordan er, hvordan er det lige pludselig? Det er jo sådan en fight capital, det er også der UFC holder til, det, det er jo der nogle af de største bokskampe lavet på MGM og, og sådan nogle steder. Hvordan er det lige pludselig at lande i sådan et, et mecha af, af, kampsport, og jeg forestiller mig også, der har været masser af stjerner omkring showet. Hvordan er det for dig at lige pludselig rejse hele vejen derover og, og, og være der? Jeg har jo været der en del gange. Altså, vi har også tidligere Johnny Bredal-bokset i VM-kamp derovre i 2000. Øh, jeg har været til en del stævner derovre. Øh, så, men jeg synes, det er fedt. Altså, jeg elsker Las Vegas. Ja. Max en uge gangen dog. <laughs> så, så, så glemmer man så. lidt om tid og sted <laughs> ja. og sådan nogle ting. Ja, ja. ja. Hvordan, hvordan er, øh, hvad kan man sige, det er jo selvfølgelig klart, når vi er i USA, så er der jo selvfølgelig også mange flere mennesker og sådan nogle ting. Men hvad er det, hvad er det vi man mangler herhjemme? kontra sådan et, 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 sted som, som Las Vegas, og jeg ved, at der er stor forskel, men jeg er stadig nysgerrig på det her med, fordi dansk i min optik, og så må du rette mig, hvis du er uenig, øh, synes jeg igen har vinder indpas vej frem. Jeg synes, man ser rundt omkring i klubberne, så, øh, så, vokser klubberne. Stævnerne vokser. Øh, og der kommer nyere og flere professionelle atleter til, som tager overgangen fra at have været olympisk til nu at være professionel, eller har en krydsgang frem og tilbage, for det er jo så blevet muligt i, den, i nyere tid i hvert fald. Men hvad er det, vi mangler hjemme for, at dansk boksning, eller boksning generelt, bare når, når nye højder, som, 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 man kan i USA, og som, som altså jeg ved også, at der er selvfølgelig langt forbundet top i USA også, men, men når vi kigger på de helt store stævner, og så kigger på dansk boksning, hvad er det, vi mangler herhjemme for, at vi kan bevæge, bevæge os den vej? Jeg tror, det er økonomien, der halter noget, ikke? Øh, fordi det gælder jo om at bygge de her bokser op. Og igen, de er mange af dem er nye, så normalt, altså i tidligere, der kunne de ligesom få lov til at, at vokse op, eller blive bygget op øh, i skyggen af en Brian Nielsen, eller en Mads Larsen, eller Ayo Kalule, eller Jørgen Hansen, eller et eller andet, Søren Søndergaard, alle de der øh, der er bare ikke rigtig nogen store stjerner nu. Nu har jeg også været lidt heldig. Jeg har Sarma Foot og Oliver Meng og Inok Enoch Poulsen. Det er ligesom nogle af dem skade i øjeblikket, ikke? Men så der, så der, har jeg kunne bruge dem ligesom som hovedkamp, og så har jeg kunne starte med at bygge nogle af de andre op. Der er for mange, der bliver professionelle i øjeblikket. Ja. Altså, det, er jo, det er næsten blevet en en, en, ja, en, en om, ja. måde at bare være bokser på efterhånden. Ja, altså, jeg synes måske nok amatørklubberne, fordi de laver jo også selv stævner og og giver deres folk kampe og sådan noget. Og det er jo også fint, så har de muligheden for at prøve det, men det er bare, hvad så, øh, var de egentlig klar til det? Ikke? Så, men øh, men det er svært. Der er ikke økonomi til at vi kan bygge alle de der bokser op. det er der bare ikke. Men når du nu snakker om det der med klubberne også selv laver stævner og sådan noget. Nu har jeg jo selv været, haft fornøjelsen af at være ude til, til nogle af dem. Både Herlev Fight Night og Future Fight Night, som er det nye, de legebokseklub har, har stablet på benene. Øhm, det er jo en, det er jo en, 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 hvad kan man sige, en, en, crisp, en crisp promotion, hvor de også har olympisk bokskampe. Det ved jeg også, dig, du har haft ude på nogle af dine, som, som opvarmningskampe til, til hovedkortet. Øhm, men men man vurderer vel, jeg tænker vel, en, en, træner i en klub vurderer vel, om ens bokser er dygtig nok til at gå vejen for at være olympisk bokser til at være professionel? Eller, eller hvad tænker du? At, skal, skal, de vise noget mere? Fordi hvis du har været... Øh, Flere gange dansk mester, hvis du har været nordisk mester, men du har måske ikke præsteret til et EM eller et VM, som også er svært, fordi det er et, et, højt niveau, der er. Der er lang vej til toppen i, i boksen, når du er olympisk bokser. Hvornår er du så klar, hvis, du, hvis, du, altså, hvis, man, hvis man ser på det med dine øjne? Ja, jeg har jo, det behøver ikke nødvendigvis at være den, altså, ham, der har nået længst som amatør, eller som inden for olympisk boksning, som det hedder nu. Øh, den, jeg, har jeg, den fejl har jeg lavet mange gange, så det, det, det gør mig nu, du også siger en del. <laughs> <laughs> det, øh... Altså, fordi nogle gange, så kan jeg se et eller andet andet, hvor jeg tænker, ham der, det kan godt være, at han ikke er hverken dansk mester, eller europamester, eller noget som helst, øh, men han kan et eller andet. Og så kan jeg måske, ligesom, få bygget ham op til noget, fordi det, det er, der er forskel på, på øh, olympisk boksning og, og professionel boksning. Det er der bare. At... Det, det, og, det, og, det, og det synes jeg faktisk også, man ser, og, og det sjove er, og det ved jeg ikke, om, om du er enig med mig men nogle gange kan jeg godt have set en bokser, som har taget overgangen fra olympisk boksen til, til, til professionel, være, vær, ikke, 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 dårligere, men, men, det her med, at han, man går fra ikke at have det samme på spil, til man lige pludselig går fra en, en rekordliste, som kan have whatever, til nu handler det om at holde et nul, fordi det, er, det er, har boksesporten ry for, at når, hvis du holder nullet, så kan du komme, komme, noget længere, eller vokse på lister hurtigere, fordi du, du er ubizarret. Mm. Øhm, har, har I nogen snakke sådan, når I, når I tager det her om, at, at selvfølgelig så, så går man ind for at vinde sin boksekampe, men det handler også om, at man også skal gå ind og vise, hvad man kan, og ikke bare gå ind og tage den sikre sejr, øh, og bare boksen stille og rolle på pointen, De giver det mening? Ja, du skal ja. helt klart være seværdig. Ja. Øh, fordi ellers så sælger du ikke billetter, og, og så er det svært. Ja. Okay? Men, men der er jo også nogen, der har en stil, der kan bare gøre, at. De er måske lidt kedelige at se på, men de vinder deres kampe, og de kan også noget. Men som professionel, så gælder det jo om ligesom, måske at tage lidt flere chancer og, og gå lidt mere frem og, og give noget mere der selv. Ikke? Det er der ingen tvivl om, og det synes jeg også, man ser på nogle. Men der er også nogle, hvor jeg sådan bliver overrasket over at se dem i landsordensregime, og se dem i, i nogle af de store turneringer, og så lige snart de tager overgangen til professionelt, så bliver det lidt mere pænt. Det bliver ikke nær så, øh, så, så aggressivt, eller så, øh, så det der med at tage chancen, som du selv nævner. Øh, og det forestiller mig lidt måske også, at nervøsiteten for at frygte der hvis man tager den her chance nu, hvad så, hvis jeg taber, når jeg taber min debut eller min for anden, tredje kamp? Ja, det kan godt være. Det er ikke, det er ikke noget, jeg sådan... Øh... Det er selvfølgelig uheldigt. Ja. Yeah. Men øh, altså hos mig ryger de jo ikke ud, hvis de taber en kamp, vel? Det har jeg ikke i kontrakterne. Det nej. er ikke sådan, at taberne, nej, nej, nej. så ryger man ud. Ved. Nej. Så, men, men jeg prøver at give dem kampe. Det er så svært, når de er så nye altid, at finde nogen, der står helt godt til dem. Men jeg prøver altid at, at give dem en kamp, der kan sørge for, at de kommer videre. Enten at de lærer noget, eller at, at det giver en eller anden form for mening. Når vi snakker om det, betyder, så er der et, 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 et oplagt spørgsmål. Det, det er faktisk noget, jeg selv har tænkt, og det er også noget, jeg har snakket med flere om. Fordi man snakker meget omkring det her med boksning. Ikke bare dansk boksning, men boksning generelt har, øh, har lidt fået et ryg, eller har haft et ryg for, at det her med at bygge boksere op, det gør også, at man nogle gange møder nogen, der har en stor negativ retortliste. Øh, også nogle af dem, man kalder journeymen, som bare rejser rundt og får en paycheck, og så bør boxere, men de er ikke nødvendigvis bokser deres bedste, eller er de bedste bokser. Hvad tænker du sådan om den, hvad kan man sige, det tagline, eller den, den, det tag, man ligesom har givet dansk boksning ved, at man snakker om det som en negativ ting for, for opbygningen af danske bokser? Altså, det, jeg prøver på at undgå den slags rekordlister. Ja. Det er slet ikke noget, jeg bryder mig om at have. Men det er jo ikke altid, det kan lade sig gøre at finde nogen, fordi øh, det er svært. De helt nye, der, der har positive rekordlister, de tager ikke så meget ud, fordi så bliver de jo passet på en af en eller anden promoter i deres hjemland. Så, men fordi de har en masse kampe, og de har tabt en del af dem, så er de jo ikke nødvendigvis dårlige. De har bare mødt nogen hele tiden, der har været bedre. De bliver sendt rundt. Hvis ikke de selv har en promotor der passer på dem, så bliver de nødt til at rejse rundt og tage kampe, og så kommer de måske til at vinde, eller hvad hedder det, til at, at møde en i en lidt højere vægtklasse, og så taber de der, fordi så er de ikke stærke nok, eller de møder en eller anden, et eller andet kæmpe talent du ved, på vej op, på vej og, og, så med. taber de, men derfor behøver de ikke at være dårlige, og vores bokser kan jo sagtens lære noget af, altså hvis, hvis en af vores har 2-0 for eksempel, ikke? og han møder en eller anden øh, med, jeg ved ikke, et eller 25 kampe for eksempel. Ja, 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 og det er 10 vundne og 15 tabte, ja. eller 5, altså, ja så kan han jo sagtens få en, en rigtig god kamp ud sådan, af det. Så er der en erfaring i det stadigvæk, fordi ja. den anden har så meget mere. Ja, og det er jo ikke engang sikkert, at han, altså, at han vinder over ham, vel? Det kommer jo sådan lidt an på, hvordan og hvorledes. Ja. Men, men jeg alligevel så prøver på at undgå det, fordi jeg synes ikke, det ser pænt ud. Nej, ja, og, det, og det er jo også det, og det er jo det, jeg, lidt, jeg, jeg har selv talt ind i det her, fordi jeg ved jo også godt det her med at få matchet og finde en bokser, som... Selvfølgelig er der også noget økonomi i det. Det står også hende sammen. Du kan ikke bare hive de dygtige ind fra andre lande. De vil gerne have nogle flere penge. Det skal også hænge sammen, for du kan have dit show. Der er rigtig meget økonomi i det. Øhm, fordi jeg, jeg mindes nemlig også øh, et, en en, en bokser, som måske er lidt overrasket, som du har på her til næste stævne, som, øh, som slog øh, Emma der øh, i, øh, i Royal Arena, som nu skal møde øh, Sofia Rosling. Øhm, Ros Hav. sorry. Øhm, hvad hedder det... Det var jo en kamp, som man, man egentlig sådan på papiret havde forestillet mig, at den ville være nemt at vinde den her kamp, siden det var hendes debut. Ja. Øhm, så, så, så jeg er også enig i, at du også gør i hvert fald noget på, på dit show, og, og sørger for, fordi det giver lidt den der... Man er der selvfølgelig for at på den danske kæmper. Man er der for at støtte op omkring. Det er man. Man er på hjemmebane. Man vil gerne gøre, hvad man kan for at, at sikre de danske vinder. Men det bliver også sådan lidt nogle gange, hvis man så kommer til et show, for eksempel... Øh, er der, øh, lad os sige, der, der er fire professionelle kampe, og alle sammen møder øh, fire kæmper, som på papiret har mange kampe, men, men de vinder alle fire sådan uden problem, og de stopper alle fire deres modstandere, så bliver det sådan lidt flat, hvis ikke man får den der fede kamp, hvor det godt kan løbe lidt frem og tilbage. Ja. Fordi i min optik, og så må du jo igen gerne være uenig, det er, jo, det, er jo, det er jo det dejlige ved at have en samtale, øh, der, der er de bedste kampe for mig, er dem, der går lidt frem og tilbage. Mm dem, hvor at man netop får nogle modstand, der gør, at jeg sætter mig lidt længere ud på stolen, og jeg er måske lidt mere op i, op i stolen og op og hæppe, fordi at man gerne vil se den danske kæmper vinde, eller den, man holder med at vinde. Det kan også være et rent dansk opgør, som du også har haft på dine shows, hvilket jeg synes er fantastisk. Fordi det skaber noget. Det skaber en atmosfære, der er med til at løfte sporten i sig selv. Der skal gerne være noget på spil. Ja. Det skal der. Altså, ellers er der jo ingen grund til at se det, vel? Nej, og det det, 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 er rigtigt, og det, og det skal der, men, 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 det er jo det, der er, og det er jo, tænker jeg også, det må være en svær, en svær kamp nogle gange. Ja, man kan ikke gøre det i alle kampene, det Nå. kan man ikke, fordi det er altså, tit og ofte så nok mest økonomien, det handler om, ikke? Men, men, mange af de der unge, altså, det er virkelig, man skal passe på, fordi hvis du møder, hvis du selv har to kampe, og du møder en med to kampe, så kan man kender jo ikke niveauet, for man kan jo ikke rigtig se, Altså, hvem er du mødt før ja det, det kan man gå op men, ja. men det er så måske nogen, man ikke aner hvem jeg er ikke? så altså, det er lidt svært i starten men men jeg prøver altså, så godt jeg kan og med den stramme økonomi, jeg har og det og det og det, og det har jeg egentlig også så stort aspekt for fordi det er jo lidt det der handler om at man skal føle som du selv lave de her kampe som som også skaber øh skaber atmosfæren og er med til at skabe det her med, at holde med en eller anden. Du lavede blandt andet danserkampen mellem, mellem Torbjørn og, og Hamza, da de begge to startede. Ja. Vil det jo sig selv på nogen måde tænker man, at det er det mening at lave den i den første, første kamp? Folk synes jo, jeg var sindssyg. <laughs> Præcis, og det, og, det, og det kan man måske til det også godt ikke er vi de folk ret, fordi at, at, at det, har, det gav jo mening, og de er jo begge to bots og hoster, og de er jo begge har jo haft en, en, rigtig flot karriere efterfølgende, og fortsat med det, det er selvfølgelig nemmere for den, der vinder den første kamp, end det er for den, der taber. Men hvorfor var det lige i din optik, at den kamp gav mening? Hvad var det, der gjorde, at du ligesom gik imod vandet og sig? hvorfor lavede du sådan en kamp? Det er da fuldstændig fjollet. Ja, yeah. For det første var det jo, fordi jeg havde ham og Torbjørn han øh, kontaktede mig og ville gerne bokse, og han ville bare bukse. han ville med hvem som helst. Og så sådan lidt, jeg har ikke rigtig plads på stævne, Hvad siger du til at møde ham ja. <laughs> og så var han sådan, det ville han gerne, og så spurgte jeg ham han ville også. Og, og, og så, så, var, den kamp der. Sig selv, ja. ja. ja, Så lavede vi den, ikke? Men, men der var rigtig mange fra amatørerne, der var sådan lidt, ej, Altså, ja. det giver ingen mening, og det bliver ham der, han kan ikke, og død. Alt muligt. Men, men da jeg er her, jeg har ikke så meget amatør Så jeg synes bare, det gav mening i mit hoved, og de vil gerne. Ja. Og så lavede vi den. Og så lavede den. Mm. Når vi snakker sådan en kamp som den der, er der, så ser du så nogle, uden at du kan røge for meget, for du har selvfølgelig garanteret nogle tanker, eller det håber jeg, at du har omkring fremtidige kampe, der kunne være spændende at lave. Har vi nogle danserkampe, som vi måske ikke måtte se ud i fremtiden? Det er jo meget muligt. Ja. Det, men igen, nu er der også nogle af mine, der er begynder at komme lidt længere op, og så, så giver det måske ikke mening at ødelægge noget for nogle andre danskere. Så kan det godt være, at det er bedre for at kravle op af ranglisterne, at de møder nogle andre. Så det ved jeg ikke. Jeg kan ikke. Det er meget muligt, at der kommer noget. Også, der kommer jo hele tiden nye professionelle, så man ved ikke. Det, det er selvfølgelig rigtigt. En, en, en jeg er oplagt, og det bringer mig til et af mine, et af mine spørgsmål, som, som jeg ved, du, du har lidt en, en, sådan en, en blandet følelse med, for nu har begge bokser jo bokset for dig. Men der er jo en kamp, som i mange øjne folk gerne vil se, som på nogle punkter giver mening, men alligevel måske ikke. Din natur mod samme Den har været op og vendt i medierne mange gange. Den ene lege siger det ene, det ene, den anden lege siger det andet. Tror du nogensinde, at den kamp der bliver sådan noget? Jeg vil ikke sige, at den ikke bliver til noget. Fordi det ved man aldrig. Men, og det er ikke, fordi den ene ikke vil møde den anden. Sådan er det bare ikke. Mm. Altså, det er, på nuværende, så er det allermest økonomi, det handler om. Altså, fordi begge piger skal jo have noget ud af det. Og, og jeg skal ikke gå konkurs. Så, så der skal noget økonomi til, at den kan laves. Så det, er det, er sådan, det, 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 det bedste i det her billede vil måske være, hvis der, hvis der kom en, en sponsor, der virkelig gerne vil se den her kamp, der vil være med til at facilitere noget økonomi i sådan en kamp, for eksempel. Ja, eller noget tv, der vil ja. hoste Vær op med nogle Være med til at hoste ja, ja. op med nogle penge, så det kunne give mening. Ja. Nu, så... men, men jeg skal lige sige, ja. at uh, Sara er jo nummer et på VBO's verdensrangliste, og på VBC's verdensrangliste, og hun møder nummer to på VBO's verdensrangliste. Hvis hun vinder den kamp på fredag den 29., så kan hun jo meget muligt have en chance for at skulle møde Amanda Serrano igen. Ja. Sådan en kamp vil jo altid have forrang. Selvfølgelig. Og ikke? Så, så det jo, jo, og også... det jo, og det er jo igen, det er jo også et pulsespil, og vi snakker også om to bånd, der er i hver sin vægtklasse og op oprindeligt, ikke? Jo, men det er, det er en mindre, altså Dina, hun går, hun har virkelig svært ved at komme ned i bantamvægt. Øh, hun ligger til hverdag og vejer mere end det, men, men, øh... Og Sara, hun bokser måske egentlig i en vægtklasse, der er lidt for, for tung til hende. Hun kan godt komme ned. Så, så det, vægten det, er ikke det vil, det vil ikke være problemet nej, for, for at skabe nej. den her kamp. Nej, det vil det ikke. Øhm, nu når vi snakker, du snakker økonomi, og selvfølgelig så er det sådan noget, at de mener også. Nu så vi sådan en kamp, som vi snakkede om før, mellem Amanda Sarano og, og den, der blev bokset her, på før Tyson, Tyson og, og Logan Paul kampen. Nej. Jake Paul. Jake Paul. Det er jo sjovt, at blande op det navn. Men det er så også lige meget. Det er nok, fordi jeg ikke tager dem så seriøst omkring i forhold til at være bokser. Men, men der snakkede man virkelig om, at bokserne jo faktisk tjente på at være, være på sådan et kort som det her. Helt sikkert. Og få en, en payday, som man jo snakker om, som kan være med til at sætte dem endnu, eller stille dem endnu bedre i deres karriere. Kunne man forestille sig med en, med en, med en kamp, som, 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 som den Sara har nu her, den 29. Og vinde den, og måske møde Serrano igen. At det kunne blive en kamp i Vegas, eller som optag til sådan et show, som vi så her i, i forrige weekend. Det kan man jo godt tænke sig. Øh, men igen, Amanda er i førersæde Det er hende, der bestemmer. Det kan også være, at hun bliver i den vægtklasse, og prøver at møde en af de andre superstjerner, de har derovre. Fordi at møde en dansker, Øh, er bare ikke det samme som at møde en eller anden, der har kæmpe fire navn. titler i Nej. en anden, eller at nogen, de kender rigtig meget derovre. Vel? Øh, men så bliver hun nødt til at opgive titlen i fjerde vægt, og så kommer Sara jo til at bokse om den mod, mod, en anden. mod en anden, der har ja. Og så kan det være, at der er en, alt efter hvem det er, så kan det være, at jeg kan få en mulighed for at blande mig i det og få den til Danmark. Når vi så vinder den om, og så siger nu ved jeg godt, at Sara din stald, nu har Dina jo også bokset på hos dig, hun har to titler, vandt dem sidste gang over øh, en japaner, tror jeg det var, hjemme i, øh, hjemme i Jylland. Øhm, hvordan, hvad kan man sige, hvordan med sådan en kamp som, som den, hvis hun skulle nå videre ud i verden, så skal hun jo ud i verden. Hun, det, jeg tænker ikke, at hun kan få flere titler hjem, fordi der er nogen, der, der baserer de andre titler. Hvordan er sådan et spil, når man gerne vil, når man gerne vil, hvad kan man sige, samle titlerne? Ja. Er det så svært, som, som, som det bliver lagt ud, eller, eller er det bare et spørgsmål om, hvad der giver mening? Eller er det sidste sidst den økonomi, som vi hele tiden ja, taler ind i? Det er nok allermest økonomi, ikke? Ja. Fordi hvis der var penge i Danmark, så kunne vi jo godt få nogle af de der mestre hertil. Men, men det er der ikke penge til. Nej. Og så skal der jo være nogen, der er interesseret i at lave kampen i udlandet. Og øh, altså nu, jeg har jo haft kontakt til, til Ludi Belle. Øh, som har nogle af de andre mestre, øh, og, og ligesom har prøvet på at hjælpe dem i gang med den der turnering og sådan noget. Men jeg tror, at det strander på økonomi. Ja. Altså. Og det er, jo, det er jo noget af det, som jeg tror, at boksende og alle dem, som sidder ude bagved, som møder et sted bare gerne vil se kampene, de har svært ved at forstå sig på det, og, og, og se hele det her billede med, hvad der egentlig hænger sammen for, at at det her kan lade sig gøre. Fordi ja. jeg tror, en af de ting, som man måtte mindst tager med i det, det er jo det her med, hvilken værdi er der øh, i Danmark kontra hvad du selv siger? Hvad er der for Amanda Serrano mod Boxing i de andre store stjerner i USA, hvor vi har et, et helt andet publikum, en helt anden økonomi til det, end hvad vi har i et Lille Danmark? Ja. Altså nu, hun fik jo, hvad jeg har læst mig til, fik hun 10 millioner dollars for at møde Katie Taylor, som fik 6,1 millioner ja. dollars, ikke? Og det var Katie Taylor, der havde. Alle fire titler, de voksede om. Ja. Så, så det gør bare noget, at, øh, at de er derovre, og også at hovedkampen, den, altså den, som vi ikke synes var hovedkampen, ja. men den der Tyson-kamp mod Jake Paul, øh, var der. Og det var på Netflix, og ja. hele verden kunne se som det. Som så var... Ja, det ved jeg så ikke, om vi kunne. Det var også noget, hvor ja, den, yes. den faldt ud hele tiden. Jeg, jeg var ikke op og se den live. Jeg, jeg genså den dagen efter, øh, okay. eller så showet dagen efter, fordi at... Jeg, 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 ser ikke nogen idé i at, at bryde min nattesøvn for en, for en, kamp, der lidt var ligegyldig, men man skulle selvfølgelig stadig følge ja, med. Men det var med. den ikke for mig så ne, vi var nej, selvfølgelig nej, oppe. Vi var oppe og se den, ja, okay. Ja, det vi kunne. Øhm, det bringer mig lidt til et spørgsmål. Vi begynder også en stille og roligt at være, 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 fremme ved, ved, tidligere spørgsmål. Jeg har en, der hedder Ibrahim Abud, der er lidt snakker ind omkring det her økonomi for din boks. nu snakker du om, hvor meget de har vundet derover Og ikke for at gå ind sådan konkret med, hvad får din boksøkonomi, men hvor langt er vi fra bokser til dansk boksning. Hvor, hvor, ligger vi henne sådan? Meget vist? langt. Meget langt. Meget langt, ja. Øhm, hvad, hvad, altså i den, hvad er det så? Er det, sådan, er det en er det aftale Er det sponsor, der kan være med til at løfte en økonomi? Eller ja. er det flere tilskuer i hallen? Eller er det en kombination af ja, det, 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 hele, der ja. skal med til, for ja, at vi ja. kan løfte det op? Ja. Så i sidste ende, så handler det faktisk om, at hvis folk gerne vil se de her kampe, så, må de også så, skal op de, så skal de til at støtte op om det, ja. for at for det til at lade sig gøre. Øhm, når nu vi er med spørgsmål, så tænker jeg, at jeg vil begynde at tale lidt dem lidt. Øhm, et af de andre, jeg har fået, det er, at øhm, hvis du sådan skal huske tilbage, nu har vi været igennem sådan helt tilbage fra din, fra din start sammen med din far, og til du ligesom sådan selv stiller og roligt øh, ind øh, i livet som promoter. Hvad har været sådan en af de største, eller måske den vildeste oplevelse i, i din tid, hvis du skal prøve at sætte ord på noget af det, eller hvis der er noget, der sådan lige popper op i hovedet hos dig? Jeg tror, altså mit liv som promoter... Altså, noget af det fedeste, jeg nogensinde har prøvet at være med til, og der har været mange ting, det var, da jeg så Oscar de la Hoya mod Fernando Vargas i, øh, i Las Vegas. I på Las Vegas. Bay, ja. Jeg havde været i Washington, og, hvor jeg skulle sørge for at få til en VBA-kongres, hvor jeg skulle uh, have skrevet kontrakten med Johnny Bredal, mod, han skulle også bokse en VBA-VM-kamp. VBA Den havde jeg fået på plads, og så var jeg blevet inviteret til Las Vegas, til det her stævne, og tænker, tænkte det gør jeg så, så jeg fløj alene til, til Las Vegas og var inviteret. Der var stået et værelse, og der var sådan en billet til mig. Og så mødte jeg bare alle mulige mennesker, som jeg kender. Og det var en herrekamp af rang. Og jeg kan huske, så blev jeg hævet med ud efter kampen. Kom, var der en, der sagde, og hæv mig med ud i omklædningsrummene. Og så kommer jeg ind. Først var vi inde hos Oscar de la Oya, af eller årsag, som ligger på knæ med hovedet ned i en kasse is. Og, og, det, og, og så ser jeg bagenden af en ambulance, der kører, de amerikanske ambulancer, der er sådan en vindue i bag os, ja. det er nogle oh, høje nogen. Og der sidder Fernando Vargas, og bliver kørt hen for at blive tjekket. Det var simpelthen, det var en kæmpe oplevelse. Det var, det var helt vildt, og også, du ved, jeg kunne sætte mig på en eller anden café på hotellet, og så mødte jeg en fra Tysk TV ved siden af, og så kom der en eller anden øh, VBA-mand fra Nicaragua, og det var sådan, hej, hej. Og, altså verden er bare meget lille, hvis man er inde på boksningen. Og, og det, tænker jeg, fordi selvom at, at det jo er stort verdensopspændende, så er det jo stadigvæk en nichesport på, på, mange områder. Nu har du også lige været sted til noget... Var det vbo kongres jeg tror, da vi skrev sammen om, du skulle hen i studiet, der var du ja. på vej af sted. Ja. Hvad, hvad, hvordan, hvad, er, det? er det? et netværk, eller hvad er det, du tager afsted til sådan et for? Ja, allermest netværk, og så eventuelt også talrangeringer. Ja på nuværende plan. Ikke? Hvad har det hvad vil man sige, når du taler Er det sådan, hvem der ligger hvor, eller har, det indf har du indflydelse på det, eller hvordan, hvordan gør altså, man det? Man kan prøve at tale sin sag. Det er jo ikke sikkert, at man har indflydelse, men man kan prøve i hvert fald at sige... Altså, da jeg tog derover, der var... Øh, Samar Furt var nummer to på verdensranglisten, og Daniela Ramos var nummer fire. Nummer et var så blevet fjernet, fordi hun, hun øh, øh, Nina Manke ja. var nummer et... Hende har Sara vundet over før, da hun var IBF-verdensmester. Men hun er så altså i mellemtiden blevet IBF-verdensmester. Hvis jeg nu ikke havde været der, så kunne det være, at der var en eller anden, der havde talt godt for sig, som måske også du ved, havde bedre økonomi, end jeg har, som havde rykket en eller anden pige op foran. Okay. Øhm, noget i den stil. Ja. Altså, det, det skete jo så ikke. Nej, nej. Så, så nu har jeg jo og også nummer tre. Det var Raven Chapman, som så mødte Sky Nicholson og tabte. Øh, hun blev så også fjernet, så nu er det nummer et og nummer to, altså øh, der møder hinanden på fredag, ikke? på fredag, og det er jo faktisk meget meget sjældent at de at de gør det når det ikke er en VM-kamp. Det kunne lige så godt have været en VM-kamp. Ja, det kunne lige så godt, have, fordi det kunne have været om en, om en titel der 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 kunne være spil spillet der. Ja, altså, der er ja. en titel, men det er ikke VM. -kampen. Men det er ikke VM-titel, nej. nej. Øhm... Og så at tale med de andre promotorer og også at tale med officials øh, eller forbundet mest, ja. ikke? altså nu mødte jeg der var valg. Der kom en ny præsident for VBO. Paco har jeg kendt, ham der var det, har jeg kendt siden, jeg ved ikke, 92. Nu kommer der en ny, men ham har jeg jo så allerede mødt og talt med, og fået hans telefonnummer, hvis der er noget. Det er ikke sikkert, det hjælper, hvis jeg ringer Nej, nej men, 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 du men du ved, så, bare så har, det, du har en personlig har, kontakt. Har, helt ja. klart. Ja. Det, det gør det altså noget nemmere at tage telefonen ja. og ingenting, man har mødt fysisk. Ja, ja. Og de var også vældig glade. Den sidste kongres, øh, jeg har været til, det var tilbage i 2005. Der var jeg højgravid med min søn. Øhm, nu havde jeg ham med, og han var 18 år. Du ved, det, det synes de var jo helt fantastisk, ligesom også at møde Christian, ikke? Ja. Og Christian havde jo også en kæmpe oplevelse ud af det. Det, det, det forestiller mig en haft. Det kunne jeg også se på nogle af de billeder, du har, du har delt på, <laughs> på sociale medier. Ja, han var øhm, også på et dommerseminar. Øh, så Ja. Når nu vi snakker i søn, så har jeg fået et, et spørgsmål af, af et Jepp, som, som spørger, at, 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 kommer han til at fortsætte din fodspor, tror du? Eller det er det noget, jeg overhovedet snakker om? Eller, <laughs> eller, eller, hvad tænker du om det? Altså egentlig så tror jeg godt, han vil. Men det kommer jo an på, ligesom, der er jo ikke rigtig penge i det på nuværende no. tidspunkt. Han skal jo leve af et eller andet. Ikke? Jeg har svært ved det i hvert fald. Så, så, det kommer lidt an på, hvordan det går. Men jeg tror gerne, han vil ind i boksningen. Han kan godt lide træningen. Øh, han vil gerne være dommer. Og og han ser boksekampe hele natten. Altså, også når jeg så ikke Så han har flash op med boxing, ligesom ja, du selv men var, vi havde faktisk, ja, men, ja, men vi har holdt ham væk fra det, faktisk. Okay. Øh, fordi det er en hård sport, og det, ja. er, en, altså, det er et hårdt arbejde, nok snarere det. Ikke? Så, så min far, han synes, at, at han skulle finde på noget andet smart ja. at lave. Ikke? Men lige pludselig, så, så kom det bare. Det er lidt ligesom faktisk, som det skete med mig. Jeg var så bare lidt ældre. Ja og havde en uddannelse inden. Ikke? Altså, han er personligt træner. Det er jo ikke den længste uddannelse, vel? Men, øh, ah, Nej, nej, nej. Jeg, jeg, hører, du siger. Ja. Hvordan, øh, Hvordan så nu her? Fordi nu, øh, vi, nærmer os jo, øh, vi nærmer os jo, der er lige nu, når vi optager den her episode, så er der en, en uge til, øh, til det show i, i Frederiksberghallerne. Øh, kan du ikke prøve at sætte nogle ord på, hvad er det... Øh, hvad er det, der venter os til det her jubilæumsshow? Hvad er det for et show, du har stablet på benene til os der? Det er et langt stævne. ja. der er ti kampe på, der, og det er nogle tunge drenge, der er på. Jeg har tre sværvægter og en krusevægter. Så er der den her tilkamp med, med VBO's verdensranglistens nummer 1 og nummer 2 i fjerdevægt. vægt, øh, Samme mod Danila Ramos. Der er hende den unge Sofie Roshaug, som, som, skal møde øh, Snesana Silkovic, som, som vandt over Emma det er tilbage i januar. som hun revanchere, håber vi. Men hende, selvom hendes rekordliste, det var det, vi talte om tidligere, ikke er særlig pæn, så hun er hun altså en sej pige, og mm. hun har også haft nogle øh, ret hæftige amatørresultater. Så det skal man også tænke på. Men igen, det er en pige, som rejser rundt, øh, fordi hun ikke har nogen promoter, der kan passe på hende. Ikke? Ja, der er Victor Ramon tilbage. Jeg har øh, Frederik, øh, Frederik Lundgaard Jensen, der debuterer. Der er tre debutanter på, faktisk to sværvægter og, og så en fjervægter. Ja, der er ham, den ukrainske opfarer fra, fra Aalborg, øh, Lindholm Boksklub, ja. som debuterer altså, som, som professionel heavyweight. Ja, og så... Øh, og så øh, Mathias Hansen er på, ikke? Jo, han er også ja, på. Ja, han er på. Jo, jo Ja. Jo. Og, så Genti Morina fra, ja. fra Malmø. Nå, det er rigtigt, at ja. den, den, den svenske heavyweight, ja, som dobbelt, har... Ja, han er dobbelt nordisk mester ja. og dobbelt svensk mester også, ikke? Ja. Men bor i Malmø, og han, er også, altså, han træner også over en gang imellem over at spare med hamser for eksempel, eller tager lidt rundt. Nu så vi og snakker om, og det har vi været inde på et par lange i løbet af at den sidste times tid her omkring det der med, hvad er det, der mangler, hvad der skal med til at løfte dansk boxning. Når nu du har sådan et jubilæumsshow her, der er 10 kampe på, hvad, hvad, hvad er det, hvad kan man sige, hvad er det, der skal få, hvad er det, vi skal få for folk i dem, der sidder og ser med herude, hvad er det, vi skal få dem til at forstå, eller hvad er det, vi skal få dem til at gøre, for at komme ud og, og støtte op med Dansk boksning? Hvad, de, hvad er det, de mangler at vide? Der er altså ikke en hel masse, der mangler at vide, hvor det er henne, ja. og hvornår det er, og at det overhovedet foregår. Ja, så, øh, så hvis vi nu siger, at det er Dennis Fight Night, det er, øh, og det er jo så fordi, den her episode kommer ud på dagen, så det er jo altså i aften. Det er i Det er den 29. november. Det er hovedkamp, samme mod Daniela Ramos, var det rigtigt? Ja. ja. Øh, og så er det altså ni andre professionelle kampe, der er tre debutanter, der er tre heavyweights, det er jo noget, jeg er glad for, det er jo de store drenge, det er dem, jeg elsker at se. Øhm, og så er det et spørgsmål om, at jer derude, og, og som, som general har siddet og lyttet med den sidste times tid her, I, øh, I, kommer ud og ser det live, i stedet for at se det på tv. Det er jo også fedt at se det på tv, men atmosfæren i hallen er det, der er med til at løfte, både oplevelsen for bokseren, men også for jer, der sidder så med derude. Så jeg er øh, stor fan. Jeg har selv haft oplevelsen en del gange efterhånden og været ude og se live. Jeg er stor fan. Så sidder du og ser episoden nu, så er det altså at gå ind på... Det er Ticketmaster. Er det rigtigt? Ja, det er, det er. på Ticketmaster og Curious Billet. Der ser du måske også, hvis ikke der når at blive udsolgt, er der billetter til salg i døren. Der er, billet der er billetter til salg i, døren. Salg i døren. Øhm, Og så lad os bare møde op i aften. Kom ind og se showet. Få en fed oplevelse. Støt Bettina. Hun har haft 25 år som på promoter i Dansk Bosning og fortsætter. Flere år endnu, forhåbentlig. Får ja, ja. vi en masse fede kampe at se. Øhm, så øh, der er at sige. Kom ind, se noget fedt boksning i aften. Og så håber jeg, at I har haft en øh, ja, en god time sammen med os her. Lyttet til øh, Bettinas historie. Og fået lidt indblik i, hvordan det er måske at være på den anden side. I forhold til alle de professionelle bokser, jeg har haft i studie. Så har jeg altså nu haft øh, den første boksmemoder herinde. Og sat nogle ord på, hvordan det har været. Og øh, Bettina... Tak fordi du har givet at sætte ord på. Og tak fordi du har givet at sætte tid af. Du har garanteret travlt. Forestil dig mig her den sidste uge op til, til selve showet. Men altså, den her episode kommer altså ud på dagen for showet. Så husk, støt op i aften. Kom ind og se showet. Og ellers, tak fordi jeg har med i dag.